størrelse af vaders kan være lidt af en jungle. Slutter om røven, vi starter lige forfra. Det er jo rigtig vigtigt, når man skal ud og købe et par håndbare vaders, at de sidder fuldstændig korrekt. Passer størrelsen ikke, så hvis de er for små, så typisk så strækker man syninger og så videre i vadersen, fordi materialet ikke kan give sig, og derfor så bliver vadersen hurtigere utæt. Og hvis vadersen er alt for stor, så får man nogle folder på vadersen, hvor det er, man får slitage de samme steder. Så vi har lavet en lille hurtig guide her til, hvad man skal være opmærksom på, når man er nede og prøve sin vaders. I det her tilfælde er det selvfølgelig en åndbar vaders. Og det, der er vigtigt, det er, at når man skal prøve sin vaders, så skal man have den beklædning på indenunder, som man også skal bruge, når der er man ude at fiske. Specielt når det er rigtig, rigtig koldt. Hvis man har meget tøj på, så skal man tage det på, selvom man prøver dem midt om sommeren. Så man bliver simpelthen nødt til at se, at der er plads til det. Det gælder også sokker. Og det er selvfølgelig klart, vi kan starte hernede ved foden. Det er, at der skal være rigelig plads i neoprensokken med de sokker, man nu har indenunder. Og det er rigtig, rigtig vigtigt, fordi hvis det bliver for småt, så klemmer de, og så får man kolde tær. Lige meget, om man køber vadestøvlen i en størrelse, der er for stor, eller en smule for stor. Det samme med længden på vadersen, der skal man selvfølgelig sørge for, at selerne er justeret til, så det er, at de ikke sidder alt for løst. Man skal have sit vadebælte på også, og det er jo igen vigtigt, fordi så kan man mærke, at det hele sidder behageligt. Og igen, skridtlængden skal være nogenlunde, så det er, at de ikke sidder alt for langt op, og specielt ikke for langt nede, fordi så igen, så når man begynder at gå, så slider man på stoffet og syningen ned i skridtet. En anden ting, det er, at det er selvfølgelig vigtigt, at de ikke strammer, når man bevæger sig, man skal have fri bevægelighed. Og en god måde ligesom at kontrollere på, om tingene sidder, som de skal, det er simpelthen ved at stille sig på et ben, som Simon vil gøre nu. Og der kan vi se, at selvom han har alt det tøj indunder, så strammer de ikke specielt meget hen over knæet. Du kan også prøve med et andet knæ. Jeg går ud fra, at det føles som om, at du har okay bevægelighed. Du kan bevæge dig i dem her. Godt. Sidste måde, sæt sig ned på hook, hvis man kan. Og der kan man virkelig mærke, at de ikke spænder hen over knæene. Eller selvfølgelig hen over bagdelen, og at det ikke strammer for meget i selerne heroppe. Sidder det godt? Perfekt. Godt. Super. Jamen, det behøver faktisk ikke være meget mere end det. Så nemt er det. Det vi vil gøre lidt anderledes nu, det er, at nu vil vi prøve at give Simon et par vaders på, som man kunne forestille sig, når man så på dem, at de faktisk sidder okay. Men når vi lige bevæger ham rundt, så kan I faktisk se, at det gør de overhovedet ikke. Og det er et eksempel på, hvad I skal være opmærksom på, når det er, at I vælger vaders. Hvad I simpelthen, så kan vi sige, hvad man ikke skal gøre i hvert fald, eller hvad man ikke skal vælge sin vaders ud fra. Så det prøver vi lige nu. I modsætning til det andet par vaders, som Simon havde på før, der sad rigtig, rigtig godt, så har vi taget et par vaders her, som ser ud til at sidde godt, når han står. Og det føles også okay, når han står op og går ud fra, ikke? Jo. Men her har vi ligesom lavet et par eksempler på, hvordan at, man kan se de for små. Så typisk så kan man se, hvad det er, at i og med, at du prøver at få benene op, der kan du se, at den begynder at stramme lidt nede i skridtet hernede. Og det er jo klart, så stresser det syningerne den vej igennem. Desuden så hænger de meget altså, langt nede i den forstand. Så hvis du prøver at sætte dig ned på hook en gang, der kan vi simpelthen se, at han kan nærmest ikke komme ned. Det spænder strammer fuldstændig til hen over knæene her, samtidig med, at skridtlængden er helt gal hernede. Og det er jo egentlig et godt eksempel på, at man har stået og prøvet et par vaders. Hvis man ikke har lavet de her bevægelser, så kommer man ud fra, at de sidder rigtig, rigtig godt. Og der plejer vi at sige herinde, at man skal altid købe sine vaders, så de føles en lille smule for store. Heller en smule for store, ikke kæmpe store, men for små. Det dur simpelthen ikke. De holder ikke i længden. Så det er altså rigtig, rigtig vigtigt. Og det er jo super ærgerligt at få købt et eller andet, som man tror, der sidder rigtigt, og så konstaterer første gang, man går ud i vandet, at det ikke fungerer ordentligt. Så kan man starte forfra. Ja. Vi håber, det hjælper. Gør det lidt nemmere for jer næste gang.